Fra gymnasiet er mega fedt, og det skal bare opleves. Det er de tre bedste år, for at Brøndby er sjov og space og idræt. Ja! En el instituto de Brøndby hay muchos profesores guapos. Det er et lille sted, hvor man kender alle mennesker, og alle folk er godt humør. Og der er ikke noget hierarki, så 3. g er lige så gode som 1. g, og folk har det godt med dem. Det er ligesom. Danmarks mest IT-tolerante lærerkollega. Om begge en, det er fantastisk. Det er det. Så der er alle kender hende. Ja, det er godt. Jeg har hørt, at I har nogle gode bolds hernede. Sådan er vi på kontoret. Ja. Hej på YouTube. Gode elever elsker at have gode lærere. Det har vi begge dele her på Brøndby Gymnasium. Danmarks mest IT-kompetente lærerkollega i gymnasieskolen. Godt ved Brøndby. Her er folk fuldkommen fordomsfri. Alle havde hinanden lige nu. Det er en ting, vi gør. Det er rigtigt nok. Da. Das ist. Lieb dich nicht, du liebst mich nicht. Ja. Ja, das ist. Нет. Også lige det ekstra til eleverne, nemlig en fremragende frokostbuffet hver dag. Rosmos vinik. Det er fysik. Fysik, Timmer. Ja, det siger du lige. Ja. Det får du om lige til at sige.
har en fantastisk elevrådsformand. Ja, fuck janteloven, der. Fuck janteloven. Ja, selvfølgelig kommer jeg. Det er der Brøndby. Der var engang en fodbold, der var engang en hest. Det var det. Han sagde, hvor var det sidst? Jeg prøvede at være så meget, men det kunne den ikke. Så sagde Jan Pantz, vil du gerne have noget kage? Jo tak. Skulle du tage noget med selv? Telefonsvar. Pissegård. Quiet, please. Quiet, please. Quiet, please. Danmarks førende IT-gymnasium. Ja, det gør vi også. Men trods alt ikke med hende. Nej. Ikke med hende. Nej, det er vi alle på. Der eksisterer kun to slags musik. Rock and roll. What is amazing about our students is how great they are at taking care of each other. Hver dag er en fest her på Brøndby Gymnasium med alle de dejlige unge mennesker. It is also an international school. We have study trips and football exchange programs. ¿Sabes de Costa Rica? Es el país con las palabras pura vida. Hvad har Sisa fortalt, hvorfor han er så glad for at være på den person? Nej. Der er god mad. Men husk kun at tage et stykke. Det var rigtig sjovt, da han kom og stod for mig. Kan du bevide? Så er parken til kantine. Får du pæmmer? Vi er 3. S på BG. Vi skal være fucking stiv i morgen. Bjørnebanden skal på vores weekend. Og lad da har vi tømmer mænd. Vi skal bare